Adjektiver og adverbier. Adjektiver eller tillægsord er ord, der beskriver substantiver. På engelsk er der så den forskel, at de bøjes ikke efter køn og tal, hvilket de gør på dansk. For eksempel hedder det på dansk et stort slagsmål, mens det på engelsk hedder a big fight. Når der så kommer flere på dansk, to store slagsmål, kommer der et e på, mens det på engelsk stadigvæk hedder two big fights. Der sker altså ikke noget med adjektivet. Komparation. På engelsk er der to måder at danne komparativ. Den første det er med er og est, som i loud, louder, loudest. Den anden måde er med more og most, difficult, more difficult, most difficult. Adjektivernes placering. Adjektiverne kan enten stå adjektivt, hvilket betyder, at de står foran substantivet. She is a tall girl. De kan også stå prædikativt, som betyder, at de står som omsorgsled eller to be, to become, to seem, etc. For eksempel, she is tall. Nogle af adjektiverne kan så kun bruges prædikativt. For eksempel, I am glad. Man kan ikke sige, he is a glad man. Adverbier eller biord. Adverbier er ord, der lægger sig til verber, adjektiver eller andre adverbier eller til hele sætninger. Hvis de lægges til adjektiver, it was an amazingly good night. Hvis de lægger sig til verber, lyder det sådan her, he ran terribly. Hvis de lægger sig til andre adverbier, så lyder det sådan her, she looked at him very admiringly. Hvis de lægger sig til hele sætningen, unfortunately, the whole camp was dead. Adverbiers form og komparation. Mange adverbier dannes ved, at der tilføjes ly til adjektiver. For eksempel, the girl is slow. The girl moves slowly. Adjektiver, der ender på y, ændrer sig til i, når der tilføjes ly. It was a crazy day. He lived crazily. Adverbier kan også, hvis deres betydning tillader det, gradbøjes ligesom adjektiver. For eksempel adverbier på en stavelse samt early bøjes med er og est. Late, later, latest, early, earlier, earliest. Adverbier på to eller flere stavelser gradbøjes med more og most. Madly, more madly, most madly. Placering. Adverbier kan inddeles i grupper efter deres betydning. Den første gruppe er tidsadverbier, som oftest kan være svar på spørgsmål med hvornår eller hvor tit. De her tidsadverbier placeres først eller sidst i sætningen. Nogle af dem kunne fx være then, never, often, rarely, yesterday, now, soon, yet, today, immediately, always. Et eksempel på en sætning kunne være she arrives today. Den anden gruppe er stedsadverbier. De her kan ofte være svar på spørgsmål med hvor. De her adverbier placeres normalt efter verbet. Nogle eksempler er here, there, everywhere, far, back, abroad, up, along. Og et eksempel på en sætning kan være they ran along the road. Så er der mådesadverbier, og de kan være svar på spørgsmål med hvordan. Mådesadverbier, der lægger sig til et verbum, står oftest efter verbet. Quickly, happily, well, hard, fast, quietly, majestically. Og et eksempel på en sætning kunne være the child learns fast. Gradsadverbier er den sidste gruppe og kan være svar på spørgsmål med hvor meget eller i høj grad. Gradsadverbier er altså ord, der lægger sig til et adjektiv eller et andet adverbium, og de står som regel foran dette ord. Nogle eksempler kunne være very, much, rather, to, almost, quite, extremely. Og et eksempel på en sætning kunne være he thinks she is very beautiful. Bøjning. Hvis man bøjer dem regelmæssigt, så er det tall, taller, tallest. Mens nogle bøjes uregelmæssigt, ligesom near, nearer, nearest, little, less, least. Brugt forkert. I den her sætning, never had they seen more deadlier accuracy than from the experienced deer hunter. Der er
den bøjet forkert, og den skal i stedet for hedde Never had they seen deadlier accuracy than from the experienced deer hunter. Der skal ikke sættes noget more på. Adverbium. This is a particular good time for investing in big business. Den skal ikke lyde, som den skal lyde. This is a particularly good time for investing in big business. Da den står op ad en adjektiv, good, og skal derfor have et ly på. Den næste er, the father felt confident that with his new business, his son was nice set up. Mens den rigtige sætning lyder, the father felt confident that with his new business, his son was nicely set up. Det her det er næsten samme som før, at i stedet for nice, så skal der et ly på, nicely.